en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Vi lever i dette smukke område af verden. Og lige rundt om hjørnet venter det næste eventyr måske. Det sejler vi ud for at opleve. Det er tid til at tage på tur med Klan. Det er jo planen, at vi vil lade båden ligge i vandet hen over vinteren. Og det er første gang, jeg nogensinde har prøvet det. Jeg vil ikke sige, at jeg er nervøs for det. Men det er da noget, at jeg går og tænker over, hvordan kan jeg gøre det her på den mest sikre måde. Grunden til, at vi vil lade båden ligge i vandet, det er jo simpelthen fordi, at vi vil have så meget ud af sejlsæsonen som muligt. Og så er det det er begyndt at blive rimelig omsonst at sætte den mast af på. Altså den er simpelthen tung. Og det er et masarbejde. Og jeg skal have folk til at hjælpe mig, og jeg skal ringe til folk for at få dem. Og det er bare træls arbejde. Og i bund og grund er det jo sådan, i hvert fald siger jeg det, for hver gang du tager masten af og på, jo større sandsynlighed er der for, at der sker en fejl. Altså, det er jo det, folk siger, at det er ikke når du sejler, der sker noget med masten. Det er fordi, du har monteret den forkert. Altså. Jamen altså vinter og ligge i vinteren, det betyder jo også, at der kommer de her ret hidsige storme. Det betyder, at man skal være ekstra opmærksom på sine fortøjninger, ikke? Og hos os, der betyder det dobbeltfortøjninger. Og sådan er det bare, om vinteren, ikke? Så har vi fortøjet med dobbeltfortøjning, ikke? Og så har vi lige et sted, ude for, i bagbords side, der har vi lidt en dum vinkel i forhold til broen og sådan noget, så har vi lidt svært ved at få et pres, ikke? Så der har vi simpelthen trippelfortøjning i den ene side. Så nej, det skulle da løgn. Der er 4. Der er 4. Der er simpelthen 4 fortøjninger i den ene side. Så der skal vi nok, der river vi nærmest broen med, inden vi driver ind i vores nabo. Og det er jo simpelthen fordi, at til den ene side, der er ingen. Og her til den anden side, der har vi vores nabo, der ligger. Så sådan er det. At have båden til at ligge i vandet om vinteren kræver selvfølgelig, at man holder ekstra øje med den. Vi besluttede, at vi mindst én gang om ugen ville en tur på havnen for at se til båden. Nogle dage var det selvfølgelig en turpligt, men andre dage gjorde vi det til en hyggelig familietur. Jeg sidder lige hernede nede i kistebænken og er ved at installere, et nyt landstik. Det gamle vi havde, det blev trådt i stykker hen over sæsonen, ikke? Og det var også ved at være slidt. Der manglede noget dækning og sådan noget. Men det er et af de her vinterprojekter, som man jo har tiden til, ikke? Og det tager jo ikke mange minutter at få installeret det. Så nu bliver det gjort, og så kan jeg hygge mig med det. Det her mærkelige monstrum, I ser hernede med noget orange tape og noget pap, det er den kommende, en holder til selve ankerspillet, hedder det sådan? Mm. Så der skal påmonteres her, og så skal vi have sat den anden ind på. Det skal vi simpelthen have støbt ude i byen ved en smed. Så det vi gør, det er, at vi selv ligesom laver formen klar.
Så nu har vi udmålt det hele og fået tapet det godt sammen, og nu tager jeg simpelthen en limpistol, og så limer det hele vejen sammen, der hvor der er noget, så det kan sætte sig og blive hårdt og fast, så vi kan tage form ud, og så tage det hen til smeden, og så kan smeden få lov til at lave det. Så det er tanken. Så lige nu der sidder jeg og venter på, at min eneste skyder, den faktisk bliver varm. Vi ville jo have et ankerspil på båden, og planen var egentlig, at jeg skulle lave det selv, men tiden den løb fuldstændig fra mig på grund af arbejde og alt muligt andet. Så det endte med, at jeg måtte få nogle professionelle til det, og nu skal jeg se efter, hvordan det blev. Det er blevet præcis, som jeg ville have det. Selve pladen her, den fik jeg jo selv produceret hos en smed. Og selve ideen her med, at kæden kommer ind her, bliver guidet ind i den her sådan lidt forholdsvis flade, ankerspil, har jeg selv kommet op med. Og så fik jeg, nogen til at montere det for mig, trække kablerne igennem båden, og det er blevet super godt. Nu ser det virker. Det er rigtig godt. I slutningen af marts fik vi plusgrader, og så måtte vi jo i gang med at polere. Hvis jeg ser en lille smule rødmose ude i ansigtet, så er det fordi, jeg lige har lavet en lille opgave. Og den ene gang om året, der kan man jo stille sig selv et spørgsmål. Og det er jo, at er det nu, man skal tage på en tur langt væk fra båden? Der er en grund til at stille det spørgsmål. Jeg skal se, om jeg kan lave det, sådan, så man kan se det. Jeg har nemlig sendt Dennis helt op i toppen af masten. Så det er jo nu, man altid skal overveje, om man skal lade ham sidde deroppe som Ida for Emilie Lønneberg. Men måske tager jeg ham ned senere. Vi får se. Det sjove er, at jeg er bange for højder. Men det betyder ikke så meget for mig, når jeg sidder heroppe i toppen af masten. Og lige nu sidder jeg heroppe. Jeg skal have, masten vasket. Og så skal jeg have den givet noget olie og lige kigge det hele efter. Og nu har vi ladet masten flyve på hen over vinteren, ikke? Og frem for at skulle have den pillet ned for at se de her ting, jamen så kravler jeg op i masten. Så må vi se, hvordan det går. Mod kameraet. Tak. Lidt forkælelse af herren. Er han tilfreds? Ja. Siger vi slet ikke, det er mimoser? Det var hårdt. For helvede, man sidder og ringer i sådan en stol. Jeg har faktisk ikke ondt i benene den her gang. Jeg fik ondt i mavemusklerne. Jeg holdt mig oprejst.
kommer jeg til at kunne mærke. Nu behøver jeg ikke gå i træningscenter. Fy her. I løbet af vinteren var der sket én enkelt skade. Der var kommet en frostsprængning omkring vandvarmeren. Men det opdager man selvfølgelig først, når der ligger 200 liter vand i båden. Det er så første sejltur efter at have ligget i vinteren. Og hvad er vores erfaringer så med at ligge om vinteren? Jamen altså, det har jo stort set ikke været vinter. Der har været nogle enkelte dage med frost. Så det er svært at sige. Vi havde vores sådan en propel til at holde det isfrit, og den fik vi aldrig i brug, fordi der kommer aldrig noget is overhovedet i vores havn. Fugt nede i båden, det havde vi heller ikke problemer med overhovedet. Det er det samme som hvis den lå på land. Vi gjorde det, at en gang om ugen, der var vi nede og kigge til den, om der var noget, og det var der ikke. Men det var på en måde det var en god undskyldning for at komme ned på havnen, ikke? Og så havde man ligesom et mål for at gå ned, og så kunne man lige sidde nede i båden og kigge lidt, og måske lige lave nogle små ting. Vi har haft en skade hen over vinteren. Og det er et rør omkring vandvarmeren, der var frostsprunget. Til trods for faktisk, at det hele var tømt for vand. Det har ikke noget med at gøre, at den lå i vandet. Det ville være sket uanset hvad. Så nu har vi fået lavet det. Ellers i forhold til forårsklargøringen, jamen det var jo nemt. Altså vi havde lavet mange af tingene blive nede ombord, så det var nemt at flytte herned igen. Det var også nemt at polere op på dækket, fordi når vi står på land, så står vi som regel i noget værre mudder, og så slæber vi jo en enorm mængde af mudder op, og vi kan ikke holde det rent, så det er ret besværligt at polere på dækket. Og polere, selve skroget, det gjorde vi fra en gummibåd af, det viser sig, det er noget rod. Det fungerer ikke rigtigt, og det var koldt og træls, og jeg synes ikke resultatet blev så godt. Så fra eftertiden, der bliver det, når den kommer op på land, og der er det jo så også varmere. Så selve masten, den skulle vi slappe jo for at skulle tage af og på. Det var i hvert fald 2 heldages arbejde bare med det. Vi har gennemgået riggen, jeg har været oppe i toppen af masten. Lå det op i 1,5 time, ikke? Og fået den vasket ned og givet lidt olie og kigget det hele igennem, om der var noget. Og så det var væsentligt nemmere end normalt. Det er selvfølgelig træls at sidde oppe i masten i 1,5 time, men det var væsentligt nemmere end at skulle til at bruge en hel dag på at få den op. Derudover, jamen, så er båden sejlklar nu. De fleste de har ikke engang fået præsending af deres både. Det skal de nok til at begynde med her nu, ikke? Og så skal de til at polere og alting og kæmpe om pladsen for at komme i vandet, ikke? Vi er i gang nu. Planen er så at lige få den op hen over en weekend, så lige få den smurt under bunden og vaske ned, og så lige få poleret det sidste. Og så få, lige propellen klaret. Og anoder og den slags, ikke? Så alt i alt har vi kun positive ting i forhold til at lade båden ligge i vand. Det er nemmere. Det er nemmere end at have den op og ned. Så det er godt. Lad os nu sige, at det havde været en hård vinter. Den propel, vi har købt til at holde det isfrit, den kan klare ned til minus 15 grader. Den er sådan en, og det tror jeg ikke, vi vil få hen over længere periode i Danmark. Ikke foreløb i hvert fald.
Så jeg tror også, det vil have gået. Jeg har ikke nogen bekymring i forhold til det. Men det er da klart, det havde været større udfordringer. I forhold til stormer og sådan noget, jamen vi måtte jo have ned... I forhold til storme, der måtte vi jo have ned 1. januar om morgenen. Fordi der kom den første storm jo ind over, ikke? Og der måtte vi sætte lidt ekstra fortøjninger på. Men det var det, altså. Der har ikke været noget. Det har været nemt. Det er besværligt at hive båden op og ned, og især hive masten af og på, ikke? Fordi du står og knokler rundt med flere 100 kilo op i luften, ikke? Og er nogen, sammen med nogen, som ikke har prøvet det før, og det er bare træls.